kunne bare åbne. Du kigger også med på, at det er uhyggeligt. Hvor mange headset har du? Er det dit headset, der? Der er et af vores. Nej, det er dit. Det er det. Er det? Ja, jeg har mit her. Tid nu. What? Der er tid nu. Ja, vi skal lige stille. Det er da lige klart. Prøv at få lyden her. 4 minutter. Ja. 4 minutter. 4 minutter. Det kilder i maven. Ej, man stemmer bare mega godt i dag. Det er den anden side på. Det problem har du jo ikke.
Det lyder meget charmerende. Det der. Kan du prøve den anden også? Ja. Drejminutten som afgang. Gider du ikke det? Jo. Tag et billede, Pelle. Din gamle læger inde er med, Palle. Gyrille fra Anholdt. Min undersåt. Hjort, så kan I godt komme hen. Vi går i gang sharp. Om et minut. Ja. Lige lovligt. Til det der, ikke? Der er jo nogle musikere, de går på til tiden, og så er der så nogle, de sådan krukker den lidt. Så. Nu er den faktisk 20-30, Palle. Det var dejligt. Skum. Jeg er med. Skal du skifte scene? Det er så, så helt vildt, altså. Nu spiller jeg simpelthen. Nej, nej, nej. Nej, jeg kan ikke vente. Jeg kan ikke vente. Jeg glæder mig. Yes. Så kører vi. Oppe i alperne sidder en nisse. Han sidder og græder. Han skal sådan tisse. Jamen så tag dog din tissemand frem. Skynd dig at se så at komme hjem. Men det er nemmere sagt end gjort. For starter han først, ja, så tisser han stort.
snee på bjerge bliver helt farvet gul. Bjørne må flygte, det samme må fugle. Regnorme drukner og muslige så. Vandrende pinde vil også forgå. Den nisse vil pisse på alt hvad der gror. Det er derfor han kæmper, og tanken er stor. For vandskader, istapper smelter, køer gider og jodler og vælter. Søger som før var så klar herop, ligner citronvand, når man skal soppe. Alper vil aldrig blive alper igen. Sikken forvirring for kvinder og mænd. Hvis han giver os, hvis tsunami tisse. Tænk over det næste gang du på tur, enten på ski eller bare på kur. Nissen har lovet at holde sig længe, men blæren bestemmer selv, hvornår den vil sprænge. Kom så lige, Lise, spil lidt for os. Skal sådan tisse. Det var Nissen på Bakken. Nissen på Bakken. Socialrealistisk historie. Fordi i den her tid, hvad med nisserne? Hvad er smitterisikoen for corona blandt nisser? De gemmer sig, tror jeg. Ja, jeg tror også. Men god aften og velkommen til igen, for nogle af jer kan vi se. Det er skønt. Det er vores koncert nummer 8. Wow. I denne. For en måned? Eller andet. Ja. Og hvad er det, vi skal i dag? Jamen, det er sådan lidt. Vi har jo på et tidspunkt snakket om, at vi ville ikke spille de samme sange to gange. Nu er det koncert nummer 8. Så vi er virkelig dybt nede i posen. Men hvilken pose? Men så var der bare en masse sange, som Gorm har skrevet. Eller tekster, digte, du har skrevet, ikke? Dem her, det er åndelige benspænd. Det er de åndelige benspænd, ja. Og hvad var det nu med dem? Så, dem har du lavet i... Du lavede et... Jeg lavede et hver dag. Ja, ganske kort. Ja, det har vi sagt før. Igen. Et hver dag i 2016. Ja. Ja, vi spiller ikke alle 366. Nej. Det, der var med dem, der var en masse små, underlige, finurlige, små skæve, som det er jo det, titlen er på koncerten i dag. De små skæve. Ja. Og det er en masse af dem, vi spiller. Ja. Og jeg vil lige starte med at sige, inden vi ligesom... Altså nu i dag, vi plejer jo at have sådan et skilt stående, men det er også fint nok, så man kan købe billetter. I dag, så har vi faktisk, fordi det hedder De Små Skæve, så
som en lille hyldest, eller en lille, hvad skal man kalde det? Tribute. Cadeau, tribute til alle de små, en rygklap til alle de små skæve eksistenser rundt omkring i landet her. Der tænker vi på de hjemløse, for eksempel. Vi har en meget sød hus forbi sælger heroppe, hvor jeg bor, som står med hunden, og hende taler vi altid lidt med. Det er ret spændende. Og det er nok der, man kender dem mest fra hus forbi, og det blade der. Men de laver faktisk rigtig mange ting. Det er faktisk også på sin vis de hjemløses talrør over for politikere og sådan noget. De har lavet et kæmpe stykke arbejde med at simpelthen at vise, hvad det er, hvad problemerne er. Fordi det er de ikke selv i stand til altid, de hjemløse. De har nok at se til. Så har de også nogle projekter. Der er et projekt, der hedder Tandfæen, som ligesom man kan søge støtte, og der er alle mulige fonde, der går ind i det og hjælper hus forbi. For det er ret interessant. Så det skal vi ikke snakke så meget mere om, men der står et nummer på siden. Det kan I donere til, hvis I har lyst. Og ellers så skal I bare høre noget hyggelig musik. Ja, nogle skæverter. Nogle skæverter. Her kommer der en sang til en. Jamen, jeg skal lige bare lige... Du skal sige noget? Jamen, jeg skal bare lige sige noget, bare lige for god ordens skyld. Jo. Jeg plejer faktisk lige at nævne dem, der hjælper os. Nå ja. Og det synes jeg altså, de skal have lov til at blive nævnt. Ja. Der er noget, der hedder Ahorn Camp oppe i Viborg, hvor Rasmus og Axel sidder og har med sådan nogle autocamper at gøre. Og de sørgede for, at jeg kunne komme herned fra Viborg. Det er jeg glad for. Desværre ikke i en autocamper. Nej. Men tak for hjælpen. I er virkelig søde og rare. Jeg ved ikke, om du vil takke nogen. Jo, jeg vil da så. Vil du vente? Nej, jeg vil bare takke, som vi plejer at gøre, og som er vigtigt, det er min kære hustru, Karina Anne Hjort Andersen, fordi at hun er en stor del af det her setup her på mange måder. Tak for det, smukke, dejlige kone. Og så vil jeg også lige i dag bare takke ham, Jørgen Maler, som er en, som hjælper os meget med nogle forskellige ting. Jeg ved ikke helt, hvad han hjælper med, vel Jørgen, men du er uundværlig her. Det er du. Du er min yndlingsfynbo. Ja. Nå, så skal vi ikke snakke mere. Jeg må spørge dig om noget. Ja. Hvad har du fået at spise til aftensmad? Det er jeg glad for, at du spørger om. Jamen, jeg har fået... Fyldt meget, eller hvad? Det er fyldt meget, ja. Ja. Det her Carinas hjemmelavede pizza, det er fremragende. Hvad har du fået i dag? Du har ikke rigtig spist noget, har du det? Jeg har spist dronning Margrethe. Hun lå bare der i en pose, forklædt som dronningemandler. Det skete vist i en psykose. Jeg ved godt, man ikke må spise majestater og statsministre. Jeg kan ikke holde mig rolig, når min søde tand slår knister. En gang åd jeg tre gamle præster, de røg ned i syndflodens mave, garnerede fire imamer og torsoen af en pave. Nu står politiet derude på grund af dronning vi retten. De har ingen klare beviser. Det hele røg ud i kloakken. Men jeg vedkender mig min gerning for Danmark og tronfølgeretten. Og tager min straf med høj pande, så andre kan slippe med skræk. Jeg har spist dronning Margrethe, hun lå bare der i en pose, forklædt som dronningemandler. Det skete
vist i en psykose. Så håber jeg, at du bliver med. Jo, men dronningen fylder faktisk en del. Og det er rart at have hende med. Ja. Vi glemte jo også hendes fødselsdag. Det gjorde vi nemlig, ja. Men vi havde lavet sådan en lille... Vi havde lavet sådan en lille film op til her, som reklame, hvor vi ønskede hende forsinket tillykke, og inviterede hende med herind til sammen med jer, og så kunne også lige måske smide et par kronjuveler i, eller sådan noget, i kassen til de hjemløse. Så, deres majestæt, velkommen til. Det er en stor ære. Nå, nu skal vi prøve at få sådan en form for festivalstemning frem. Du savner jo alle de der festivaler, du plejer at spille i. Ja, der er noget andet så. Dunker og dunker, ikke sådan her for eksempel. Sådan noget der, ikke? Åh, ja. Og man kan høre publikum. Alle op af stolene derhjemme. Tag en swing op. Jeg har glemt at betale min regning. Jeg ved ikke, hvor den ligger. Jeg ved ikke, hvor den ligger. Og nu føler jeg mig næsten svimmel. Næsten svimmel. For jeg har ikke nogen penge. De nøgler, hvor er de henne? Jeg ved ikke, hvor de ligger. Jeg ved ikke, hvor de ligger. Måske er de et sted i min taske. I min taske, som jeg heller ikke kan finde. Kaos i kaotistan. Kaos, kaos. Kaos i kaotistan. Kaos. Jeg kan høre mobilen, der ringer. Jeg ved ikke, hvor den ligger. Jeg ved ikke, hvor den ligger. Det er sikkert min mor, som vil snakke. Som vil snakke. Eller en, der vil sælge annoncer. Kunne det ikke hjælpe med noget? Åh, for helvede, hvor mine briller. Jeg ved ikke, hvor de ligger. Jeg ved ikke, hvor de ligger. Og jeg sidder med kontakten i hånden. I hånden. Det med småt er umuligt at læse. Kaos i kaotistan. Kaos, kaos. Kaos i kaotistan. Kaos, kaos. Na, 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 na. Så skal folk sige, det er jo, det er jo. Det ved jeg ikke lige. Jeg har ikke lige optrådt på så mange festivaler. Men er det ikke sådan, man gør? Jo. Er der nogen? Burhøns! Men hvis jeg nu synger noget, så kan du gentage det, Palle. Sammen med dronning Margrethe og hele befolkningen, der kigger med. Ja. Okay. Jeg ved ikke, hvor de ligger. Jeg ved ikke, hvor de ligger. Jeg ved ikke, hvor de ligger. Jeg
Jeg ved ikke, hvor de ligger. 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 Fik vi sådan, jeg følte mig faktisk, som om jeg stod på orange scene på Roskilde Festivalen. Og jeg sveder en lille smule nu. Men vi kan faktisk også godt mærke det underligt, for jeg er enormt tynd og veltrænet. Vi kan faktisk også kunne mærke det her skægge. Ej, hvor mærkeligt. Hvor er det godt, I danser derude også. Det er jeg glad for. Danser de? Ja. Jamen, hvor er det godt. Ja. Nå. Så kan I lige sætte jer ned og slappe lidt af nu. Ja. Nu skal vi have ro på. Nu skal vi have ro på. Nu skal vi lure. Den stemmer rigtig godt til en live-koncert på Facebook, kan jeg mærke. Inde i naboens stue sidder den fineste frue, og ved de to høje hæle ligger en kat, der vil kæle. Hun snakker med en veninde, som vist nok også er kvinde. Nøj, hvor de knirker knæer, når de rækker ud efter kære. Inde i køkkenet sidder en datter med 14 rødbeder. Dem skal hun sylte alene, sammen med Mads og Irene. Og går du lidt op ad trappen, står en au pair i kanappen. Hun pusser vinduer længe og redder de fineste senge. For naboens vægge strækker en mand sine lægge, før han begynder at løbe hen i en kiosk for at købe kage og slik til den kvinde, som sidder og knirker derinde med kat høje hæle og frue inde i naboen.
Den var hyggelig. Det var dejligt. Vi spiller jo på et sådan lidt sjovt tidspunkt, fordi at lyset desværre er ved at sprede sig i vores samfund. Så det bliver lysere og lysere om aftenen. Det er godt for os, der godt kan lide mørket. Og så, vil du ikke tænde os derinde? Jamen, jeg kan godt lige se dig sådan lidt... Vi vidste, det kunne ske. Jeg tror, det kommer meget godt med lyset det hele nu. Jeg vil gerne gøre det på en betingelse, at du lukker op for den der mærkelige dims, du har der. Så vil jeg godt lige gå rundt og... I kan også lige gøre det derhjemme, hvis jeg har noget stearinlys. Dem, der undrer sig, dem, der kan se den, det er... Ja, fortæl, hvad det er. Det er en Shruti-boks eller et yoga-ovl, okay. Eller et harmonium-håndpumpe-ovl. Det har jeg købt af Tømmer Claus for mange år siden. Tømmer Claus? Ja. Er det ham, Tømmer Claus? Hvem er det Tømmer? Det er jo ikke alle, der ved, hvem Tømmer Claus er. Det var sådan en gammel hippie-gitarrist, som var også stod for, at han var med til at starte Tylejren. Han lavede en fantastisk syre-gitarrist, og ja, han har bare været med i mange, mange ting på den tid. Så han efter udgivet en masse albums og plader, også som pladeselskab. Ja. Men lad os nu lige, nu tænder jeg for apparatet. Den er her. Tænder lige. Den kommer nu. Er der ikke myg eller sådan noget, jeg synes det er? Det kan godt være, at der kommer myg. Fluer. Vi er ude på landet jo. Stemmer bedre, den har gjort. Og de stemmer altid skide godt. Hører det Claus Tømmer, der har? Tømmer Claus. Tømmer Claus, undskyld. Det er rigtigt. Ja. Ved at en myg kan vide, om den ved, at dette er den sidste dans, for nu vi er fred. Den er et sted i mørket, jeg er en edderkop, og venter lige så stille, til den lander på min krop. Kan høre flyet lande, men hvor slog myggen ned? Sidder den på væggen og udser sig et sted? Kan høre flyet lande, men hvor slog myggen ned? Sidder den på væggen og udser sig et sted? Det kan den bare glemme, jeg gider ikke klø. Om lidt er der kun en af os, for myggen den må dø. Ah.
tænker ved at have over liv og død. Jeg ligger under dynen, den er så varm og blød. Ah, ah. Jeg hører myggen lette og summe ved min kind. Der er så mørkt i rummet, at jeg er næsten blind. Jeg hører myggen lette og summe ved min kind. Der er så mørkt i rummet, at jeg er næsten blind. Ah. Ah. Så lander den og suger sin sidste smoothie blod. Jeg slår så hårdt med hånden, at det summer i mit hoved. Ah, ah. Jeg fik den skide myggert, hvor er det hele godt. Bortset fra mit øje, som er sæbe øjeblot. Ah, ah. Jeg nyder nattens stillhed og døser stille hen. Men vågner brat af lyden, der er en myg igen. Jeg nyder nattens stillhed og døser stille hen. Men vågner brat af lyden, der er en myg igen. Ah, ah, ah. Den var fed, mand. Det var fedt. Ej. Mega fedt, mand. Det er flere år siden, jeg spilte den her. Sige. Ja, vi har faktisk haft den med ud at spille en gang. Ja, vi kender sikkert godt det der med en myg. Og det var faktisk en socialrealistisk oplevelse. Ja, jeg havde faktisk oplevet en myg. Det var jo sådan, at jeg undervejs, mens jeg skrev min benspænd, gider du at fjerne domkirken? Palle Hjort. Selvom jeg godt kan lide at forkynde, så lyder det. Kom nærmere, mine små. Men nej, i løbet af det her år, hvor jeg valgte at sige, nu skriver jeg sgu lige noget hver dag, så lykkedes det mig at gå fuldstændig på røven, og jeg blev hjulpet af nogle rigtig gode venner, eller engle, som man kalder det. Og, og jeg endte med at måtte sælge mit hus, og pakke alting ned, lægge det på et depot, og så boede jeg egentlig sådan lidt rundt omkring. Jeg boede blandt andet hos en af mine rigtig gode venner, Kenneth, nede i kælderen. Det var ret uselt, men shit happens. Sådan var det. Og så fandt jeg nogle billige sommerhuse, jeg kunne leje. Det var sådan sidst på året. Så jeg boede lidt rundt omkring, og et af de sommerhuse, der var den skide myg faktisk. Det var den. Ja. Men nu skal I få det, der hedder en smedevise, hvor vi vil prøve at få jer til at synge med derhjemme. Og den udspringer sig altså af noget ret vildt. Palle, han var vidne til det. Det var jeg. Vi øvede jo i mit halvtomme hus, mens jeg havde fået det solgt til en, skal vi kalde det, en favorabel pris for køber. Og troede han. Det troede han nemlig. Det viste sig. Eller, jeg solgte det til en smed, der hedder Kjeld. Og Kjeld er et rigtig, rigtig rart menneske. Han minder mig om ham fra Ole Lund Kirkegård.
Er det Ola Frøsnapper, hvor den der smed er der? Ja, det smed, ham, der det er jo Carl Stegger, som min søn er opkaldt efter. Jamen, han minder ikke om Carl Stegger. Nej. Jeg synes, han minder om den tegning i bogen. Ja, ja. Ja. Stor herre. Og Kjeld, han havde bare gjort en god handel. Og sagde, du kan godt lige blive boende lidt ekstra en måned, eller sådan noget, mens jeg går og sætter huset i stand. Hvad han så ikke vidste var, at alle de her rør, kloakrør og vandrør og sådan noget, de var nærmest ved, og hvad hedder sådan noget, de var rustet op næsten. De var rådnet op. De var rådnet op. Så da han begyndte at gå i gang med de ting, så gik det jo op for ham, nu kom det til at koste ham penge, selvom han selv kunne lave det jo. Ej, du siger, at jeg har oplevet det. Det er fordi, jeg sad engang, jeg flere gange siddet sammen med dig i det rum, du havde tilbage i det der store hus, hvor man hørte smeden gå rundt. Og hver gang han åbnede en væg eller et eller andet, så var det bare... Man væltede pengene bare ud af lommerne på ham. Men han var meget sød, og det var ikke, fordi det var ikke noget, altså. Nej. Og det vidste han godt. Ja, og han var faktisk også... Han har nemt til tårer. Han er en meget følsom smed. Så det hænger bare slet ikke sammen, når man ser ham. Men han er mega, mega sød. Nå, men så... Så mens Palle og mig, vi sad og øvede inde i stuen, så gik han jo rundt og arbejdede og svedte, og han klagede rigtig meget over situationen. Så det skulle han da selvfølgelig have et hyldestigt. Så det skrev jeg. En smedevise. Ja. Så, og der var jeg så igen på besøg. Han vidste jo godt, du havde skrevet den der sang. Ja, jeg spillede den for ham, ja. Så hver gang der kom... jeg var der en dag, hvor der kom fremmede håndværkere, altså nu, fra et andet firma, nogle tømrer og noget. Kom lige med her. I skal satme lige høre en sang. Den handler om mig. Så spil den der sang om mig. Og så stod de uden. Vi sad inde i stuen. Og så stod han faktisk. De stod og var sådan lidt, og han stod rørt til tårer. Det var fantastisk. Fantastisk. Det burde det være at opleve. Men nu, Kjeld, tak fordi du dukkede op i mit liv, altså. Ja, du reddede også om, det vil jeg sige. Ja, det må man nok sige. Men nu får du en smedevise, og jeg vil gerne have Danmarks befolkning og dronning Margrethe til at synge med. Vil du have kirken tilbage? Nej, det behøver vi ikke her. Nej, vi tager ikke kirke på her. Okay. Spiller jeg... Vi skal lige øve os i hvad folk de skal synge med på, ikke? Vi skal synge... Åh, hvilket blikfang. Åh, har man set mage. Smeden går i enge nu om dagen. Kan I være med på den? En gang til. Ja. Åh, hvilket blikfang. Åh, har man set mage. Smeden går i enge nu om dagen. Der var en smed, som hed Kjeld. Han var så emotionel, at når han så et lækket rør, så lækkede han selv. Han græd, så vandet flød på bryst og ned til skød, mens knæ og arme rystede, og hjertet skreg sin nød. Åh, hvilket blikfang. Åh, har man sit med. Smeden går i enge nu om dagen. Kjeld var realist, og selvom det var trist, at rørene var mørnede, så brugte han sin list og skiftede alle rør, som smede ofte gør. Han græd og glæde længe op ad husets hoveddør. Kom så, venner. Åh, hvilket blikfang. Åh, har man sit mage. Smeden går i enge nu om dagen. Thank you.
kender du en smed, som er glad og ked. Og der går sikkert flere rundt derude et sted. Hvis de banker på, så lad være at slå. Giv dem blot en Kleenex, hvis de pludselig går i stå. Åh, hvilket blikfang. Åh, er man sit mage. Smeden går i inge nu om dagen. Åh, hvilket blikfang. Åh, er man sit mage. Smeden går i inge nu. Det var smeden. Det var smeden. Kjeld. Vi savner dig. Men nu skal vi til en anden mægtig mand. Han er ikke smed. Han er en af mine svigerfædre. En af dem? Ja. Nå, har du flere kroner der? En af mine svigerfædre? Nej, hun kunne jo godt have flere fædre. Ja, ja, selvfølgelig. Du er med. Ja, ja. Men hvis den skarpe seer har jo bemærket, at der står et flag i min svigerfar, Terje Jensen, i daglig tale Jensen. Ud for Nyborg. Han er fødselsdag i dag. Det skal vi da ikke glemme. Jeg har sunget fødselsdagssang for ham i dag. Hvad synger I egentlig? Jeg synger bare, i dag er det bedste fars fødselsdag. Nå. Ja, og han var glad. Og Jensen, hvis du er med derude, så er det her jo fordi, når du kommer hjem til os, det gør du ofte, så får du at vide, at du kan ønske lige, hvad du vil have at spise. Og du siger altid, man kunne jo godt få spaghetti med kødsauce. Det elsker jeg også, faktisk. Det er godt. Det er en god livret, det der, vil jeg sige. Og så siger du heller ikke nej til en god pølsemad. Så derfor vil vi egentlig dedikere den her næste sang, som er en sang om en pølsemad. Skæbne. Håndmadens skæbne. Skæbne. Håndmadens skæbne, ja. Det er en meget kærlig dedikation til Terje Jensen, min svigerfar, i Nyborg. Tillykke. Jeg håber, du hygger dig der. Og det håber jeg også, at alle andre gør. Ja. Og husk nu, når I spiser sådan en håndmad, det er faktisk ikke sjovt at være håndmad. De forgår jo. Har du fået en hilsen fra dronning Margrethe nu? Nej, det vil du godt have. Og Terje, fordi det er dig, og fordi I er jer, så skal vi afprøve et rigtig gammelt instrument, der hedder den virkelig hammond? Det her, nu skal jeg lige være der. Det bliver du nødt til at fortælle. Nu skal vi lige beriges lidt. Skider her, ikke? Altså. Godt. Børn. Det næste, vi skal, det er, nu er vi her i mit øvelokale studie. Svinefryd, som det hedder. Det er det altid hedder. Det skal vi ikke. Nu er vi været der, det er et koncert nummer 8, og vi begynder at finde små instrumenter frem. Og så var det jo så, at jeg på et eller andet tidspunkt erhvervede mig. Det står hernede bagved. Jeg ved ikke, om I kan se den. Det står hernede bagved. Det er en Hammond Autovari 64 fra midten 70'erne. Ja, den skal vi da også bruge i dag. Ikke sandt? Og hvordan lyder sådan en? Så? Hvordan lyder sådan en? Den kommer nu, og så kommer den der sang om håndmaden, som er til T. Jensen Nyborg. Jeg skal lige gøre klar. Ja, selvfølgelig. I mixerpulten. Ja, ja. Vi skal jo ikke nå noget. Er du klar? Jeg har aldrig været mere klar. Jeg tror, den er der. Vi ser. Yeah. Mm. Det er sjovt at se dig sådan der. Det er meget sexet, det her. Okay. Jeg sidder med en råbrødsmad med kasse og salami. Jeg stråler voldsomt indenad som solskin i Miami. Desværre kun et kort sekund, for ak, jeg ved hvad venter. Om lidt kompletter maden rundt i maven store blender. Korte mund til ende.
præcise minde. En tur i livets affaldskat for altid at forsvinde. Jeg kunne nøjes med en bid og glemme til i morgen, så jeg kan få betænkningstid og langsomt drukne sorgen. Godt nok, det er et af de fedeste instrumenter, du har haft med, synes jeg, personligt. Det var rytmeboks. Det var rytmeboks. Vi håber, at I hygger jer, og vi er så glade for, at I kigger med. Selv tak til Jensen. Det var til dig, han var der. Åh, det var godt. Jamen, jeg kan også følge med, men mit syn kan ikke se det. Jeg kan i hvert fald se, at der er nogen, der skriver. Tak for, at I gør det. Tak, fordi I lytter. Ja, men nu håber jeg virkelig, at ungerne de er gået i seng, fordi nu skal vi for første gang nogensinde, det tror jeg faktisk godt, jeg kan sige, og sidste i hele gang. Verden, og sidste gang, ja, fordi så nu bliver vi, hvad hedder det, bandlyst på Facebook, fordi for første gang nogensinde her på Facebook, live-koncerter her, all around the fucking world, skal I nu høre en tissemand solo. Ej, og det er Palle Hjort, der skal spille tissemand solo. Og inden da og efter hans solo, så vil jeg synge en hyldest til mandens bedste ven. For det er jo vores ven. Så nu kommer der en socialrealistisk sang. Jeg vil lige sige, Gorm har skrevet to sange, jeg ikke vil spille. Det er det en af dem. Ja, men du har givet mig lov i dag. Ja, ja, det er ja. Måske spiller vi også en anden dag. Ja, det må vi se til. De er i hvert fald lige latrinære. Men jeg synes, der manglede en hyldesang til mandens bedste ven. Så den kommer her. Skal jeg sætte rumklang på guitaren? Nej. Min tissemand virker ikke mere. Den har mistet evnen til at erigere. Den er blot en hane, man tænder og slukker, og rejser sig kun, når øjnene lukker. Min tissemand tisser pletvise stråler, jeg kommanderer, befaler og skråler, men trods min virile og sexede stemme, så lystrer den sjældent, det kan jeg fornemme.
Min tissemand er blevet rørt af en kvinde. Det tror jeg vist nok, det er et sløret minde. Den virkede fint, da den endelig fik chancen. Måske skulle man gentage hele seancen. Og mine damer og herrer, nu spiller Palle en tissemand solo. Gør det. Hvad er det? Hold, hold, hold. Det er jo en solo i sangen jo. Ja, okay, ja. Nå, troede du, det var bogstaveligt? Nej. Okay. Tissemand rejste for aske og brokker. Lad kanonen og ring dine klokker. Sæt sejl på din mast og hejs hele flæret, så du penetrerer loftet og taget. Tissemand vokser så større og større. Den skubber til munden. Hvad skal jeg dog gøre? Jeg vågner af drømmen og gisper en smule og går ud for at tisse blandt frøer og fugle. Så fik vi aflyttet den. Jeg er så glad nu. Det er godt. Jeg glæder mig til hele dagen. Ja. Det er godt. Nu er det jo ikke, nu er vi jo sådan noget sådan godt hen i, ja, ja, i sættet der. Ja. Folk er ved at blive fulde derude og gå helt amok, tror jeg. Hopper i sofaen. Så skal de synge jo. Er det ikke det, man gør på festivalen? Nu skal vi prøve at synge igen. Når de er i gang med at hoppe og danse. Jo, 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 det er da rigtigt, det er da rigtigt. For nu kommer den sidste sang i vores festivalsætliste. Og hvis I er rigtig søde og velopdragende og skriver klap, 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 så kan vi godt finde på et par overraskelser bagefter. Ja, hvad skal vi have? Ja, men nu slutter vi slutter af med endnu et benspænd. Ha, overraskende nok. Men på et tidspunkt, der spillede Palle og jeg rundt omkring i landet, og vi havde ikke måske forberedt os særlig godt med hensyn til planlægning. Så vi spillede op i Hillerød en aften, og så skulle vi spille i huset i Aalborg, Hasserigsgade, næste formiddag, sådan en brunch-koncert. Så vi kørte fra Hillerød om natten, tjekkede ind på cabin, og så havde vi jo nærmest kun et par timer at sove i, og så skulle man op og stille op og spille. Men jeg skulle skrive min benspænd, der var ingen kære mor, så jeg satte mig ud og røg et par smøger, pakket noget kaffe, og der var absolut ingen hjerneaktivitet. Og det kom da et... Hvad så? Det er bare min søn på 10, der skriver, Gud, er han med? Skriver Gorm, få dig noget privatliv. Det er orden, Carl. Men, du men, skal da ikke sænke. Du skulle skrive, ja, du sagde det. Nej, men så, så tænkte jeg bare, kan man ikke skrive et digt om, at man ikke, der er ikke noget, der virker op i hovedet? Så det skrev jeg, inden vi spillede koncerten. Den hedder Russisk Roulette. Og der er mulighed for at synge med her og give den gas. Ah. Russiske hjerneceller. Hvorfra de kom, er svært at begribe.
En ting er sikkert, ikke fra Nibe. Måske tog de vejen ind i mit hoved via mobilen og skjult i en kode. Uanset hvad kan jeg høre dem snakke, skåle i vodka, synge og takke. Kom så venner. Min grænsekontrol er vist gået i stykker, for de har telt med gasblus og pløkker. Nu sidder de der med snobrød på pinden og synger vi modige sange i vinden. Måske tog de vejen ind i mit hoved via mobilen og skjult i en kode. Uanset hvad kan jeg høre dem snakke, skåle i vodka, synge og takke. Ja, følg Palle. Sikkert ikke fra Nibe. Måske tog de vejen ind i mit hoved via mobilen og skjult i en kode. Uanset hvad kan jeg høre dem snakke, skåle i vodka, synge og takke. Måske tog de vejen ind i mit hoved via mobilen og skjult i en kode. Se hvad kan jeg høre dem snakke, skåle i vodka, synge og takke. Kom så venner. Jeg har bare hygget mig så meget her i aften. Jamen, ved du hvad? Det har jeg du kodes. Skal vi ikke fortsætte lidt nu så? Jo, lad os gøre det. Altså, vi er egentlig færdige nu, og der er masser, der klapper, og det betyder jo oftest ekstra nummer. Ah, hvor hyggeligt. Fordi vi har forberedt nogle ekstra nummer. Vi har faktisk forberedt noget meget specielt i dag. Ja, det må man sgu nok sige. Og det er fordi, at Carina og Gorm skrev jo en længselssang her i denne tid, vi er i nu, hvor man ligesom går og savner. Vi har spillet den før, men nu prøver vi noget meget, meget teknisk. Ja, det kan jeg briste eller bære, som man siger. Og så spiller vi også lidt bagefter. Men
Ole Japp, han, vores gode filmven, han lavede en rigtig smuk film til den her med datteren Hans. Som, Agnes. Agnes, ja. Som, går rundt som Palle alene i verden. Ja. Ja. Og nu skal jeg lige være klar også, fordi kommer der en, den smukke video kommer nu her. Og så... Så vil vi prøve at spille til live. Man kan selvfølgelig gå ind og se videoen på YouTube og på vores Facebook-side og sådan noget, og høre den som single. Så nu er det virkelig eksperimentalt hjørnet her. I to sekunder, Pelle. Ja. Er du holdt igennem en spark på? Ja, spark på. Skal vi prøve? Tak, fordi I virkelig er med og bakker os op, og også tak, fordi at man kan se, at der er nogen, der har været der mange gange. Det er så skønt, at de gider bruge jeres tid på det. Vi gider i hvert fald godt. Og vi gør det også igen. Og faktisk vil jeg lige med det samme sige, at på torsdag kl. 18 på Mathilde Falks Facebook-side, vi skal prøve at se, om vi kan sende det på vores egen også, der spiller vi en lille halv time. Hun laver en festival, som varer fra kl. 18 til 22, tror jeg, eller 23, med alle mulige fede... Nej, 17.30 tror jeg faktisk, hun går på. Nej, 17.30. Nej, kl. 18. Jeg har tjekket det. Måske går hun selv på, men det kan hun ikke følge programmet. Nå, okay. Men klokken 18 på torsdag på Mathilde Falks side. Så skal man gå ind på hendes side. Ja, det skal man. Ja. Vi skal nok linke til det også. Ja, vi gør. Og der spiller alle mulige fantastiske Katinka-spillere, og Signe Svendsen-spillere, og alle mulige andre. Det bliver en rigtig hyggelig aften. Er I klar til film? Der kommer en lille film nu. Håber, I vil nyde den. God fornøjelse. Hej lille du, er du ensom lige nu? Er der alt for meget tid og alt for lidt at finde på? Jeg trænger til at se dig lidt igen. Så tag min hånd i tankerne, jeg har det ligesom dig. Hej, lille du, tag et skridt med dine sko og syng en sang, så jeg kan høre det herinde bag min dør. Jeg trænger til at smile lidt igen. Tag min hånd i tankerne, jeg har det ligesom dig. Hej, lille du, gik din verden helt i to, da det hele blev en gemmeleg, hvor ingen dukkede op. Jeg trænger til at finde dig igen. Så tag min hånd i tankerne, jeg har det ligesom dig. Mørket viser tænder, men jeg ved lykken vender tilbage til os igen. Se dig lidt igen. Så tag min hånd i tankerne, jeg har det ligesom dig.
den har han lavet godt, den film, og den har I lavet godt, der er ikke rinde den sang. Tak skal du have. Nu tror jeg, vi skal slutte af med en anden en, som vi ikke havde planlagt at spille med, så tror jeg alligevel, vi synes, vi vil slutte af med sådan en meget smuk sang, som jeg synes er en af Gorms rigtig gode sange. Tak, min gode ven. Det er en, der desværre ikke var plads til på vores kommende plade, Himlen og Dybet. Men vi laver bare en plade mere. Vi laver en mere. Måske med nogle af de her andre sange, jo. Himlen og Dybet er jo også kun benspænds sange. Ja. Men ja. Og det er simpelthen en tekst, der udsprang, fordi at jeg havde et kirsebærtræ ude i haven. Og en morgen så lå jeg faktisk næsten ude på græsset og studerede det her kirsebærtræ og alt muligt andet. Så det er en sang, der hedder Tai Chi i kirsebærhaven. Og med den vil vi gerne sige tak for i aften. Vi bliver hængende lidt på linjen bagefter, ikke? Bare så 3-4 timer, ikke? Er du klar? Ja, jeg er klar. Og husk nu det der nummer til de hus forbi. Ja. Pladet der, avisen. Det er faktisk en skidegod avis. Jeg læser den. Giv et lille bidrag, hvis I kan. Ja. Og har lyst. Nu kommer Tai Chi i Kirsebærhaven, ikke? Yep. Jeg ligger på ryggen i det frostsprængte græs, men solen begynder at knejse. De tidligt ud, de flyvende gæs, måske på en afbudsrejse. Månen vinker og takker af, det er tid til at lyset tager over. Velsignet er denne forårsdag, og alle naboer sover. Alle naboer sover. Mit kirsebærtræ fælder blade så små, at hjernen falder i stav. Gad vide om en snestorm står på i japanske kirsebærhaver. Ud af min øjenkrog kan jeg se en gråspurv ved træets stam. Den er vist i gang med lidt morgen tai chi. Jeg burde vel gøre det samme. Burde vel gøre det samme. Russiske passagerer. Byen begynder at vågne op. Jeg er træt af at tænke. Måske skulle jeg lette min stive krop og få mig et rugbrød med skinke. Få mig et rugbrød med skinke. Thank you.
Tusind tak for i aften. Tusind tak, Gorm, for i aften. Ja, i måde, Palle. Hvor er det bare dejligt, vi har det her. Det var hyggeligt. Ja. De snakker jo også derude. Det gør de. Nu må der snakkes. Nu må der snakkes, ja. Ja, hvor godt. Det var så hyggeligt. Yeah, thank you.